Jeg er en næsten 18-årig pige, og jeg drømmer. Drømmer om at være i et parforhold. Jeg er en næsten 18-årig pige, og jeg vil ikke have en næsten 19-årig kæreste, for teenage-drenge er simpelthen de værste. Jeg er en næsten 18-årig pige, og jeg er klar til et voksent parforhold. Sådan et parforhold med gaskomfur, designerur, italienske sengetæpper, karklude, uden rødbedepletter, køleskabsmagneter, kaffefiltre, alle tog ved Ditlevsens bøger. Et sommerhus på en af de græske øer, broderede sofapuder, tekander med spidsede snuder, Royal Copenhagen porcelæn, en troldegren med skinnende kugler og udstoppede ugler, fugle uden for mit vindue, der kvidrer, samtaler, der bare glider helt uden fnider, med en mand, der faktisk gider. Gider at lave mad, eller prøve på at gøre mig glad, eller måske bare, hvis han gider at tage sig et bad. For det må da være sådan, det er at være voksen. I hvert fald for en næsten 18-årig pige, der sådan håber på, at 40-årige Jesper vil kalde mig for sin pige, for 40-årige mænd må da have mere at sige end næsten 18-årig, næsten 19-årig, næsten 20-årig drenge. Og så kan det da godt være, at alder bare er tal, men åh, hold da op, hvor alder og tal betyder meget. Jeg vil jo have en mand. En mand, der har noget, han kan kalde sit eget. Og så kunne vi ligge der i seng og være nøgne til The Beatles, og 40-årige Jesper vil gøre sit allerbedste med sit ind og ud og ind og ud og ind og ud og ind og ud, men jeg er slet ikke i stand til at få en orgasme. Så 40-årige Jesper vil aldrig kunne få mig til at synge andet end Strawberry Fields Forever. Men det må vel være sådan, det er at være voksen. For når en mand på 40 år stadig ikke har lært, hvor G-punktet sidder, ja, så kommer han jo nok bare ikke til at lære det, så i stedet kan jeg røre lidt ved mig selv, eller røre i en gryderet, og tænke på alt det, min mor har sagt om, at næsten 19-årige drenge måske ikke er så tosset alligevel, og jeg er da nok lidt tilbøjelig til at give hende ret, for 40-årige Jesper er altid så træt, når jeg, en næsten 18-årig pige, vil på diskotek med mit falske ID, siger Jesper til mig, at det er jo en dum idé. Men det må være sådan, det er at være voksen. Det må vel være sådan, det er at være en voksen.